Og YouTube, så vil jeg vise jer den. Ja, men jeg får så bare på sin computer, som I ser i Windows computer. Du skal bare søge på apple.com, som jeg er inde i nu. Så går du ind i support. Og så ind i overførsel. Nej, det gør også så på det. Ja, det er det. Og så internet. Og så hvis du har Windows nogen, eller pakker det til Windows, så trykker bare hen. Ja. Og så kører du den bare på. Sådan, det var alt for dag. Ses lige.